video. I dag, der skal vi smage på freeze-dried candy. Woo! Og jeg tror, det er Skittles. Jeg ved det ikke. Nej, det er fra slægtbilen, og der står bare Rainbow Burst. Ja. Yeah. De købte i Netto, og den er ikke sponsoreret, den her video. De er på tilbud til 35 kroner. Tilbud gælder kun til i dag, så skynd dig ned i Netto. Eller det ved vi ikke endnu, for vi har ikke smagt den. Måske skynd dig ned i Netto. Ja. Yeah. Kan du gå noget? Nej, jo, måske. Så kan vi åbne den. Sådan der. Okay, det ser lidt mærkeligt ud. Men det dufter dejligt. Okay, så I kan lige prøve at se. Ja. Der er sådan nogle små bobler. Hvad for en tager du? Jeg tager jo bare et par stykker. De hænger så lidt sammen. Så tager jeg også et par stykker, der hænger sammen. Så man kan skille dem fra hinanden. Skal jeg sige. Så jeg ved ikke, om jeg kan. Sådan en lille bold. De dufter virkelig, virkelig frugtigt. Jeg har bare taget en lilla. Den ser sort ud. Er du klar? 3, 2, 1. Var lidt sur, min. Det er min også. Jeg tror lidt, det er sour Skittles. Det er også det. Lilla. Det er i hvert fald nogle af dem er sådan virkelig puffet op. De knaser meget. Så prøver jeg lige at tage en gul her. Ja, der er forskellige smag. Den første, jeg tror, det er sådan noget jordbær hindbær. Og den lille er det helt klart sådan noget kurant, hvad hedder sådan noget solbær. Det er jo samme smag som Skittles. Jeg spiser ikke Skittles. Så måske er det Skittles, men jeg kan godt lide de her i hvert fald. Nu tager jeg den grønne. Er det så æble eller? Det tror jeg. Så tager jeg den gule, som jeg så satser på citron. Den er god. Så vil vi lige spise den sidste, som er en med lilla. Yes. Skål. Ja. Jeg er lidt noget fedtet stats. Meget klistret. Men jeg synes, de smager ganske udmærket. Okay, på en skala fra 1 til 5. 5. Jeg vil sige, smagen, der ligger den også på en 5'er. Men den her pose, kan man se det her. Jeg kan se, der er noget i hjørnet. Der er 54 gram i. De vejer selvfølgelig heller ikke så meget, men altså 54 gram for 35 kroner. Altså, det er lidt mange penge for, jeg skulle sige, en håndfuld slik. Sådan der. En håndfuld slik er der her i, ikke? Så, det er ligesom chipsposer. Der er rigtig meget luft. Så luften, skal jeg sige her. Der er en tredjedel slik og 2/3 luft, så det er måske lidt dyrt, men de smager helt fantastisk. Og jeg kan godt lide Skittles. Så det er bare... Jeg kan godt lide dem her, fordi jeg kan ikke lide Skittles, fordi jeg kan ikke lide de sådan rigtig bløde i det. Jeg kan ikke lide blødt slik. Så ja. Det er din yndlings Skittles? Ja, min yndlings Skittles til dem her. Så ja, 5 ud af 5. Ja, 5 ud af 5. Tak fordi I så med. Hej.